i gang igen herfra. Evil Zone. Det er gris. Ja, indtil videre kommer vores ven ikke, men hvis vores ven joiner, så siger det bare. Så sætter vi en lille pause, for han irriterer helt vildt. Så er det nok, vi stopper lidt planen allerede der. Nej, vi pauser den bare. Så pauser vi den bare. Ja. Fuck. Alle de dumme dyr, mand. What? Okay, det er klamt, det er klamt. Det er klamt. Det er klamt. Jeg ved ikke, hvor fanden vej jeg skal løbe. Det er GG. Jeg ved ikke, hvor fanden vej der er fremad. Hvor fanden vej der er væk fra spawn. Hader jeg nok sker. Okay, gå væk. Godt. Gik væk. Okay, hvor er du hen, Heike? Ja, denne server her, det er en slags food server. Her bruger vi virkelig meget mange food. Jeg synes, at man bruger mest. Shit, spider attack. Hvorfor er der så mange animals? Så mange mobs. Jeg tror sikkert nok, de er... Wow, det er flot, det her. Ej, var det bare en flot solopgang, var. Kan jeg ikke få en solopgang, der er flottere end det? En creeper, det var ikke så godt. Okay. Lad os se, hvis der er nogle andre. Den spider, der skal vi ikke hen. Fuck, kan ikke løbe med GG. Okay, jeg tror faktisk nok, jeg løb en forkert vej. Det var ikke så godt. Du var på vej væk, ikke? Jo, jeg løb en forkert vej. For satan! TPA, Jonas Heike. Kan lige TP accept? TPQ. Og snakke lidt højere for YouTube. Ja, men det er fordi, du snakker så lavt, du. Nej. What? It was a good save. Okay, jeg skal lige have en ting. Ja. Okay, det er ikke særlig godt. Vi har ikke særlig meget power lige indtil videre. Nej, men vi skal også bare starte op med at have nogle gode ting. Man får også de der ting af at mine og sådan noget. Jo, vist. Var der ikke noget med det på et tidspunkt? Jo. Det er vist til at være mere, men... Oh my god, har du har mange ting. Jo. Jeg løber videre. Er det ikke dejligt at have sådan nogle ting? Fuck, jeg kan ikke løbe. GG. Skal du have noget food eller hvad? Jeg har 3 stykker sådan. Pas på den skeleton der. Kan du lige dræbe den for mig? Jeg er kun lidt i tandliv. Lauke joint. Nå. Skal vi ikke bare løbe væk? Nej, fordi han er jo henne ved os jo. Han er jo lige deroppe på bakken deroppe. Vi løber bare, skynd os løbe væk. Skynd at løbe væk, ja. Okay, denne gang går vi sådan lidt. Danmark guy, nu fucking fix. Okay, vi siger ikke til dem, vi lige filmer. Hej. Nej, jeg kan ikke skrive til dem for helvede. Så skal vi nu, går vi jo mere længere bagud. Niklas. Lars. Take it. Hej, nu skal vi løbe væk. Vi har nogle fucking irriterende folk i hælene på os. Og det er dig, der har alle tingene på. Okay, jeg hugger altså lige noget træ til en båd og en crafting box, og så sejler jeg bare væk. Og crouch, når du kommer. Okay, bare tilbage mig, så kommer du hen til mig, og jeg er gået lidt væk. Jeg er langt væk. Skin. What? Ja, jeg har på fornemmelsen, at Oscar han stalker mig. Du står også midt ude af hele. Fuck, det er klart, hvis de kommer bag mig. Ej, jeg føler mig sådan. Ja, det er fucking ulækkert. Så TP jeg lavede noget. Den må gøre til mig. Okay, jeg sejler væk. What the fuck? Langt. Ja, jeg sejler fandme langt væk. Jeg gider ikke have de exploders. Og så, okay, jeg kan ikke. Så se bag mig, jeg er ude på vandet. Jeg er langt væk.
ønsker dig en god tid på serveren. Hvad? Det var en, der skrev noget. Men det kan du jo ikke se, for du bliver bare overspammet. Det er sådan lidt trist. Hvor er det klamt, mand. Nå. Vi fortæller om Aldrias video, for så kan I bare se, hvor vi er gået hen. Det er det, jeg havde ved Let's Play. Måske skulle vi også pause den på et tidspunkt. Så. Det gør vi lige nu, så for I ikke finder os hos home, så pauser vi den lige lidt. Jeg træffer os lige den her vej. Det må jeg undskylde. Farvel. Hej YouTube, nu filmer vi igen. Lige efter en lille pause vi havde der. Eller, det er nok ikke en pause for jer, men det var fordi, at vores klamme venner, de skulle se, ja, hvor vi var henne, vi var gået hen og sådan ting. Nå, men her skal vi da bo. Nej, du døde ikke vel? Ej. Who gjorde things? Nu løber jeg. Nej, nu kan jeg overhovedet ikke tilbage til ved dig. Grav dig ind. Jonas, Niklas, du skal bare skrive til B her, Jonas Hakke. Og så grav lige ind der. God idé. Tak. Okay. Jeg kan ikke se en skid. Nå. Men TP her. Og måske skulle jeg også skrive TPA her. Okay. TPA mig lige hurtigt. Godt, det var der, jeg TPA accepted. Lad os gå ud. Vil du gerne have dine ting? Okay, først skal vi lige løbe ud, for den skille, som der står skyd efter mig. Bare tilbage mig. Nej. Ja. Og vi spiser is. Så det lyder nok lidt underligt noget. Vil du gerne have dine ting? Vil du gerne have dine ting? Oh my god, jeg har mange ting. Men nu har vi fundet et sted, vi skal bo. Så det her, det bliver nok noget sjovt let's play, der kommer næste gang, hvor vi skal til at bygge et hus. Nå, men vi skal til at Slut let's play, så starter vi den nok. Så starter vi nok op igen. Fordi at vi kan ikke filme så lang tid, når vi har det der gratis prøve Bandcamp. Så det kan vi kun filme i 10 minutter. Så ja. What? Så du også det skud? Og sådan. Okay, vi stopper nu. Vi stiller nok Mr. Double Gamers in description. Nej, vi gør faktisk ikke, fordi så PC til. Så 6